bag sig. Han vender sig om, og der ser han en stor leon. Han var kæmpestor, ja, han var kæmpestor. Hvis ikke du springer, sagde leonen, så røvhuler jeg dig i 4 timer. Sprang du så, spurgte manden spændt senere. Ja, sagde manden, men ikke i øjne, at jeg kunne syes bagefter. Ægtile skolitorer, og så var der den om nonne, den har vi